til Fantastisk Video Podcast. Ja. Ja. Som lige blev lidt forsinket den her uge, for det gjorde vores varer også. Sådan kan igen, det jo igen, gå. Igen. Nå. Hvem starter? Jeg starter. Du starter. Jeg starter. Jeg har fået nogle spil. For det første har jeg fået The Dinosaur Tea Party. Og man skal simpelthen lede længe efter et spil, der ser så nuttet ud som det her. Sådan. Det er faktisk i virkeligheden et genoptryk af et gammelt spil, fordi det er sådan, at det her firma, de tager gamle spil. De kalder sig selv Restoration Games, og det her, det er Who's It fra 1976. Så 180 kroner for et billede her også. Så de har givet det en ny ja, sådan, det har et nyt overall, og sådan, men det ser bare så cute ud. Ja. Altså, jeg tror, to Diddy Tune Road kom videre, da hun så min stak, så hun stoppede op og skulle lige kigge på det der. Sådan, så. Munchkin Starfinder, 225. Munchkin møder Pathfinder in Space. Ja. Munchkin har mødt alt. Nå, det var der. Nej, vi er ikke færdige. Munchkin møder The Red Dragon Inn. Okay. 90 kroner. Nej, er ikke det, Munchkin ikke kan møde og har mødt igennem årene. Men apparently, der er altid et eller andet, de alligevel ikke lige har dækket. Munchkin møder Callahan. Så har vi fået nogle bøger. Vi har fået Miss Peregrine 4, The Map of Days, til 180. Og de forrige Miss Peregrine har jo været vildt populære. Jeg har selv læst de første to og synes, de var fantastiske. Så det... Og den her i farver? Det var der ikke nogen af de, altså der er rent faktisk farver i trykket den her gang. Så jeg gør sådan her, jeg kan se noget. Så. Jeg kan virkelig godt lide Miss Peregrine-serien også. Jeg synes, at den var rigtig, rigtig fed. Jeg synes faktisk også, at filmatiseringen slap nogenlunde igennem med det, men ja, den blev aldrig så populær. Nej, den blev heller ikke rigtig færdig jo. Heller ikke. James A.S.A. Corey, Persepolis Rising, 130. Vi har haft den her før, men vi har kun haft den i stort format, nu er den kommet, så man kan have den stående på hylden sammen med sine andre udgaver. Og hvis man ikke allerede har tunet ind til James S.A. Corey's historie her, og nu vil jeg sige hans historie, for der er faktisk to, der er James S.A. Corey til sammen, er det en fantastisk historie. Virkelig, virkelig. Det er den, der er lavet som filmatisering, The Expanse. Og The Expanse har jo kun to sæsoner pt. Og første sæson er første bog, og anden sæson er noget af anden bog, og det er bare godt, det vil være godt. Så tune in, hvis I ikke har gjort det hele science fiction. Check out The Expanse. Dragon's Code. Anne McCaffrey's Dragons of Pern har jo altid været mega populært, og hendes datter, Shishi McCaffrey, har nu overtaget... Ja, kan du holde masken? Ja, jeg er med. 218. Ja, og det er, den er altså fuldt credited til hende, det ser ikke ud som om, der har... Mor har ikke blandet sig. Nu mor er død, så det er svært for hende at blande sig ret meget mere, men actually har hun fået lov til at have de store bogstaver her, og ikke bare... Så, men for folk, der elsker Pern, så var det da værd at tjekke, om datteren kan skrive som moren. Det kunne jo godt være, der var gået noget i arv der. Det kunne man godt forestille sig. David Weber holder aldrig nogen pauser, nærmest næsten. 260 her er den nye under Harrington, og det er nummer, hvad det havde skrevet et sted, 14 i serien. Så. Men de er sikkert alle sammen lige så tykke. Det er mega populært, men de kommer altid hardcover, så, så kommer de softcover, ikke? Så sådan er det, ikke? Men vildt populært. Så er der noget rollespil. Kids on Bikes til 225. Jeg synes, det er lidt dyrt for sådan en lille bitte... Selv hvis den er fin og i farver. Men det er sådan lidt noget, som folk har snakket om, synes jeg, på nettet. Og man følger simpelthen de her børn, som er ude og undersøge forskellige ting og mystiske. Og hvis man går ind på bøgelseshuset, og hvad hvis man, og så videre, og så videre. Det lyder faktisk også lidt smule interessant, ja. Kommer tilbage her, ikke? Der er Paper Girls, Stranger Things. Ind over det, ja, på en eller anden måde, ikke? Så har vi fået en super lækker nyt rollespil her. Der hedder Overlight. Og... Den er simpelthen fantastisk i regnbuefarver. Fedt. Og altså, jeg følte mig hensat til min gamle Henrik Papus bag den farvede virkelighed, som jeg læste i kemitimerne, da vi havde kemifarve. det er det her nye rollespil, og vi starter helt tilbage af 1000 BC, og der er det sådan, at der er jo sådan selvfølgelig nogen, der sidder og betragter menneskeheden og tænker, at de klarer sig egentlig meget godt, og så diskuterer de, hvorvidt menneskeheden skal, nu har de guidet igennem, skal menneskeheden klare sig meget godt der, skulle de have en hånd, og skulle de have lov til at komme ud til stjernerne og blande sig med de andre osv. osv. Ikke? Og det kommer der sådan afstemninger, der bliver stemt ned. Ja. Og så er der en eller anden, der tænker, jeg synes egentlig, de skulle have lov til. Så de giver os den her magiske nøgle til creation, og så samtidig så siger de, du må ikke bruge den sorte nøgle. Og jeg ved ikke rigtigt, det kan jo godt være, at de giver os mere end én nøgle, og det er så bare den sorte, men jeg synes, jeg har hørt den her historie før. Og hvad sker der?
Nogen bruger den nøgle. Selvfølgelig gør de det. Og så bliver hele verden vendt på den anden ende. Sådan så der er den her kæmpe, kæmpe store sky af lys, mens alt, hvad der før var himmel og space og ting og sager, det bliver sådan ligesom havet nedenunder, og bjergene, de svæver rundt, og alting er fuldstændig anderledes. Og så går vi 3.000 frem i tiden, og så er det sådan, at folk har jo aldrig rigtig kendt til andet, undtagen de her sådan skyborn, som har en eller anden idé om, at det er sådan en eller anden form for drøm eller verden, der ikke er, som den burde være. De finder sig ud af på en eller anden måde at bruge det her lys, og det her lys kommer ind som sådan en form for magi. 450, det lyder interessant, det er sådan en rigtig, rigtig lækker bog, det er det. Så, det. Så har vi fået The Dread House. Der er den her kæmpe mansion, og engang i tidernes morgen, der tilhørte den en noble paladin, og alting var godt, og det var fint, og det var et fantastisk land, og det var en... Og så går han med til at holde det her bryllup for den her smukke prinsesse, eller datter af en stor lord, eller et eller andet, og det er... Ikke? Altså, bortset fra, så dukker der nogle grimme væsener op og slår dem alle sammen ihjel. Og lige siden så har det her sted været haunted, og har restspillet det her Dread Wedding, ikke også, hvor alle folk bliver slået ihjel. Det gælder om, er simpelthen at komme ind og få brugt den der curse. Fedt. Den koster 450, og den er faktisk sat, så man kan spille den enten i Pathfinder, i Call of Cthulhu eller i 5th Edition D&D. Så det er, der er valgmuligheder. Det må man sige. Så har man nærmest ikke nogen undskyldning. Det er virkelig lækker, synes jeg. Så har vi fået endnu et brætspil, eller rettere et kortspil. 5-Minute Marvel. Du og dine Marvel Heroes, de skal slås her mod bosses og villains. Epic Battle. På 5 minutter. Ja, det lyder 275 kroner. Og det kan man spille helt ned til 2 personer, kan jeg sige. Ja. Det er da meget godt. Ja. Og på 5 minutter, så i en travl hverdag. Så det kunne være WeekendCon hit, det kunne det. Det kunne det. Så har vi fået noget nyt, som er gammelt, eller hvad man skal sige. Noget nyt gammelt. Nogen kan gammelt huske, nyt. At for cirka 20 år siden, ej, det var ikke helt 20 år, hvad 15. Var det super, super hot med den her serie herhjemme, der hedder Witch. Og vi har altså faktisk stadig folk, der kommer og spørger. Og nu er det sådan, at de jo begynder at genudgive dem i USA, og de tilhører Disney nu, så der står Disney all over, men vi har fundet et sted, hvor man kan få dem fra. Det her, det er nummer 10. Der er kommet 12 indtil videre. Og de samler altså nogle af de oprindelige historier, ikke? Så. Det, som jeg synes er meget lækkert, er, at sådan en stor fidusserie, ikke også, den koster altså kun 100 kroner. Så jeg synes faktisk ikke, det er så dyrt igen. Så for folk, der synes, at det var en verden, de godt kunne lide, og de tænker, at måske kunne de godt tænke sig at læse videre på noget, de læste en gang, eller måske bare det hele taget starte forfra. Eller læse op for deres børn, eller... Vi har fået 12, og det passer sig ikke helt, fordi de kom til at glemme at sende os nummer 3, 6 og 9, eller sådan noget i den retning, ikke også? Men de kommer så på et senere tidspunkt, ikke? Men stadigvæk. Det var faktisk en ret... jeg kan huske, at jeg læste dem holdt for min datter, de var faktisk ret underholdende, lidt godt skrevet, så... Ja. Fedt. Så får du lov at sige. Så er det mig. Jamen, først så er der kommet noget dansk, og der er kommet den her Nydanskerne. Den er kommet på Faros, og det er jo den her historie, som handler om, at alle børn, der bliver født lige pludselig i Danmark, er lyshåret med blå øjne. Så det vil sige, selvom du er mørk i huden, eller har brune øjne, så får du et lyshåret, blåøjet barn. Og det er jo så, det følger jo så, har alle mulige katastrofale følger, fordi det er jo selvfølgelig ikke en hyggelig historie, det her. Så det fører jo simpelthen til, at er der nogen, der kan snige sig ind lige pludselig og være fjenden blandt os, som vi ikke kan se. Og det er altså lavet af en fransk mand, så den hedder Le Danoise, eller sådan noget i den stil. Så man kan diskutere om... Den franskmand har noget særligt positivt syn på danskere, eller det, hvordan? Ja, det er noir. Ja, det tror jeg ikke, han har. Altså umiddelbart, så virker det som om, at han har en opfattelse af, som værende rimelig racistiske. Og det er jo ikke, fordi Paris er, eller sådan, Frankrig er så meget bedre på den front. Men vi har jo i hvert fald nogle områder, som sådan meget er kendt for, at der bor folk med en etnisk herkomst. Så han har i hvert fald kastet sig over Danmark med den her Nydanskerne, og nu kan man få den i en ret flot trykt udgave her til 248 kroner. Hørte du, at de faktisk for nylig i England har fundet et bevaret, velbevaret lig, som er 10.000 år gammel, som er så gammel, så det er den første, man mener, at have fundet i England overhovedet. Og som jeg mener, at de fleste er jo kommet længere ned sydfra, og det er også mørke i huden og sådan, men med fuldstændig blå øjne, hvilket kom bag på de fleste forskere, som så mener, at om det kan godt være, at
Blå øjne har været en trade, der allerede har været blandet, og der også har været blå øjne helt tilbage dengang, og så den lyse hud bare er kommet tak, men vi har brug for at indtage mere D-vitamin eller whatnot, ikke? Så det er ret fascinerende. Hvis man tror, vi ikke er alle sammen på et eller andet plan er relateret, så man rammer af. Selvfølgelig er vi alle sammen relateret. men det er lidt sjovt stadig, ikke? Altså, jo, absolut. Finder kombinationen på den måde. Så. Jo, sejt. Men den lyder spændende, synes jeg. Jeg ved ikke, om det ligger så meget op til, hvem der har været ude med postmanden. Ja, lige pludselig så er der helt vildt mange postbud, der har været på besøg. Ja. Så der kommer den her første bind, ordentlig mobbedreng her, af de Felix-historier, som Werner Weib Olsen har lavet, da han overtog for Jan Løf. Og den samler altså de første 8 historier, en virkelig lækker hardcover her, fra Fabel til 299. Og så er der altså også kommet Pondus de første år, og det er altså en samling af de første striber, som startede i 1995, skal jeg se. Og noget af det har vi slået ud på dansk, men i sort-hvid, men her er det hele i farver, det er også i kronologisk rækkefølge, så man kan ligesom, hvis man går og siger, hvordan var det egentlig lige Pondus startede, så kan man altså kaste over den her ret omfattende udgave også til 269 kroner fra Zoom. Så er der også kommet en ny Nestor Burma, den piberygende detektiv, denne gang Lusk i latinerkvarteret. Og den er altså ikke tegnet af Tardi, men den er tegnet af Barrette, som tegner Tardi. Det ligner i hvert fald ret godt den streg, som ellers har været i Nestor Burma. Og den her gang, der starter det med en ung medicinstuderende, som har begået selvmord. Og så fører det til, at Nestor Burma må begynde at rende rundt og lede efter, hvorfor og hvad har ført til det her. Og det er så selvfølgelig i latinerkvarteret. Så det er jo uden for døren, siger du. Præcis. Ja. Ja, jeg tror ikke, det er det danske latin. Det tror jeg heller ikke. Men lad os bare lege, det er det. Der er så action-drægt her. Men den er i hvert fald ude nu til 248 kroner. Jeg lægger dem herover til dig, fordi jeg ved ikke, hvor jeg ellers skal lægge dem. Nej, det er okay. Så er der altså også... Helt efter mig. Jamen, jeg skal kaste det. Du griber. Jeg skal nok holde fast her. Så er der kommet første del af Håbets... Eller jeg ved ikke, om de alle sammen hedder Håbets Tid, men i den her Splint-serie, som foregår under 2. verdenskrig, og Belgien holder sig neutralt, men Splint, han har jo nogle kvaler med hvordan tingene foregår, og hvad det er for et billede, som nazisterne langsomt... afslører at deres planer og hvad de har tænkt sig at gøre. Så det er altså en voksen splint historie. Og jeg synes altså, det virker virkelig, virkelig interessant og fedt at sætte det under 2. verdenskrig. Og have, det er det, jeg forlæsen til. Til at have den baggrund. Og den er ude for Kobold nu til 298. Det var det danske. Så er der kommet en ny serie her i single issue form, Stranger Things, som hvis man har levet under en sten, ikke har opdaget af en Netflix tv-serie, så er det altså det. Og det her, det er historien om, hvad der foregår i The Upside Down i første sæson. Den periode, hvor Will han er ved. Ja, præcis. Ja, hvad han oplever i The Upside Down. Nemlig. Og den er i 4 bind her til... Bind og bind. 36. 36. Ja, hæfter. Bind og bind hæfter, ja, men ja. Jo, hæfter, så. Ja. Men så hvis man savner mere Stranger Things, inden tredje sæson kommer, så kan man altså få et fix her. Hørte du det klar? Og så nyt fedt initiativ, hvis man ikke har opdaget det, Rolled and Told, som simpelthen er, rollespilscenarier, korte rollespilscenarier under forskellige temaer, til en ganske rimelig penge, som man kan kaste over, og de er sådan relativt til at gå til, og der er også, hvordan man kan lave karakterer nemt og sådan i den her verden. Og det her, det er så The Sky Pirate Issue. Så det er alt sammen sådan noget med pirater, og der har flyvende skibe og sådan noget, ikke? What's not to like? Og jeg kan afsløre, at det næste nummer bliver Halloween-temaet selvfølgelig, med The Bones of Contention. Jeg synes, det er et vildt fedt format. Så det er en lille tegneserie, og så er der simpelthen lagt op til rollespil, og der står simpelthen, hvad man har brug for at køre et miniscenarie. Og der er en, der er klar til noter bag. Jeg tror, der er et par miniscenarier, eller der kun en. Jeg tror, der er 6 i et eller sådan noget. Ej, jeg kan ikke huske, hvor mange der er. Men der er i hvert fald mere end et. Ja. Og der er forskellige monstre, og det er en fed pakke. Til 72. Tak. Tak.
Jeg skal have sådan en, sådan en stor lommeregner med sådan en papirrulle. Det bliver rigtig godt. Nitabel. Du skal hjem og øve din nitabel. Ja, præcis. Det går aldrig godt. Så er der kommet den her mega lækre Lovecraft samling. Altså, det er jo Lovecraft, men det er Kolbar, eller hvordan man nu udtaler det, som har lavet tegneserieudgaver af en lang række af Lovecrafts fortællinger. De har været ude enkeltvis, de er blevet samlet i den der. Sådan. Så, ja. Og det er en rigtig lækker udgave, og der er nogle af dem, man ikke har kunne få i flere år, så det er faktisk jeg sidder klart. Ærer den, fordi jeg synes, den er så lækker. Ja. Ej, det er en ret flot udgave, og den koster kun 300 kroner for en ordentlig overbedreng. Fingertryk over så er det, så er det mine. Hvis der er savlige, så er det også mig. Så er der kommet Alice from Dream to Dream fra Boom. Og det handler om Alice, som er flytter tilbage til Ohio, hvor hun ligesom har været tidligere. Og hun er altså nu nødt til at dele værelse med sin bror. Og endnu værre, hvad endnu værre er, at hun også deler drømmen med ham. Okay. Fordi at der er sket et eller andet mystisk, sådan så deres drømme og er sådan linked, og det er også derfor, den hedder From Dream to Dream. Så den handler simpelthen også om det at være teenager, og lige pludselig om... Det er et drøm med en teenager, yeah. Ja, det bliver rigtig godt. Det lyder ligesom det, man har lyst til. Så det er altså, den er rettet mod det unge publikum her til 135 kroner. Er den censureret? Det tror jeg ikke. Jeg tror godt, det kunne... Der står også noget med mareridt. Så han er en pæn teenager, siger du. Det håber jeg. Hvor forkerte mig. Så vil jeg bare lige nævne, vi har faktisk nævnt den i single issue form, men nu er der altså kommet første samling af Infidel, som jeg synes er noget af det fedeste tegneserier, der er lavet i lang tid. Både fordi det har en relevans for den verden, der omgiver os, men også fordi det er bloody uhyggeligt. Det er jo en god kombination, så en uhyggelig historie. Bloody og uhyggeligt, eller bare bloody uhyggeligt? Bare bloody og uhyggeligt, okay, og bloody uhyggeligt. Men rent faktisk altså at formå at fortælle noget, der er mere end bare chok og uhygge, det synes jeg er en sjælden kombi. Så nu kan man altså få den her samling her til 155 kroner. Så er der også kommet første samling af Green Monk, Blood of the Martyrs. Og den foregår i sådan et, det er Rusland, men det er sådan et mytologisk Rusland, som er sådan lidt anderledes end det, vi kender. Og så følger vi en ung dreng, som ligesom bliver opdraget af den her munkeorden. Og i takt med, at han bliver mere og mere voksen, eller bliver ældre, så har han sådan nogle mystiske drømme, som alle sammen lokker ham til at skulle, altså han skal ud på en rejse, og han har en skæbne. Og alle de her ting, som han drømmer, han skal gøre, de clasher med de regler, som munkene har. Så lige pludselig på et tidspunkt bliver han nødt til at tage et valg, om han vil blive ved med at leve blandt de her munke, eller om han vil følge sin skæbne sti. Ret interessant og virkelig, virkelig fedt tegnet, synes jeg. Ikke så typisk for amerikansk streg. Jeg synes, det er ret interessant. Fra Image til 155 kroner. Så er der kommet den her Curtain Call, som handler om Vincent, som sidder hver morgen og drikker kaffe sammen med Bernard, tror jeg man siger. Og Bernard, han kører sådan en af de her pengetransport trucks. Og så er det så, at Vincent, han begynder at tænke, måske skulle jeg røve den her bil. Det er særlig flink, når det er hans ven, der kører. Nej, det synes jeg heller ikke, det er. Ej, okay. Men han synes lidt, at han har et lorteliv, og det er hans sidste chance. Sidste chance, lad os udlægge vores vens liv. Ja, præcis. Det er en moralsk historie, det her. Så den handler selvfølgelig om, kan han få sig selv til at gøre det? Kan han svigte sin, kan han misbruge sin vens tillid? Og det er sådan ligesom setup'et for Curtain Call. Til 180 kroner i en flot hardback her. Den er fra Lion Forge, og de er faktisk virkelig ved at føre sig frem. De har nogle rigtig lækre udgaver, og der kommer mere og mere fra dem, som lyder rimelig interessant. Ja, jeg synes også, dem skal man absolut holde øje med. Ja. Så vil vi bare lige nævne, at næste volume i de her Crumb Sketchbook-samlinger er nu kommet, og det er samme stil som de andre, jeg tror, vi har snakket om nogle af dem. Hardcover, flotte, lækker tryk, lækker papir. 360 kroner for den seneste. Og så er der nogen, der vil sige, at det snart er jul. Jeg er måske nok ikke en af dem, når vi kun er i oktober, men ikke desto mindre, så har vi fået Klaus, The New Adventures of Santa Claus. Og det er jo flere fortællinger i det her univers, som jo selvfølgelig er sådan et
dark take på julemanden. Er det ikke den nemmeste måde at forklare Claus på? Jo. Men altså, den oprindelige Claus har været meget populær, ja. Så det er okay, så er det de samme fyre, det er Grant Morrison og Dan Morrison. Ja, men det er alt er godt. Samme, jeg synes bare, der er lidt lang tid til jul. Men... Jamen, er det ikke lidt ligegyldigt? Vil du kun læse en historie om Claus til juletid, eller men det er en tegne, der kan man læse året rundt, uanset hvad den handler om? Det er rigtigt, men den her, den er ret, den går lidt i stålet på nogle rigtige ting, fordi det handler om et sodavandsfirma, som gerne vil ødelægge julen, ikke? Han er om sodavandsfirma. Okay, du har læst mere, end jeg har på min. Og man tænker jo lidt, at der er nogen, der har opfundet den julemand, som de fleste kender, og det er jo sjovt nok et sodavandsfirma. Ja. Så må ikke, der er lidt tråde til julen. Jeg ved ikke, julen for mig, de gjorde. Men de vil gøre det til sådan en pengemaskine. Ikke? Ja, julen skal være en pengemaskine. Så, julen er en pengemaskine. Det er fuldstændig korrekt. Så New Adventures til 225. Og så har jeg vist heller ikke mere, jeg vil plage med. Har du noget? Ja, lad mig se engang. Skulle vi ikke tage at nævne så snart, at VikingCon, Danmarks største spilmester, fest og farver en hel weekend, fredag, lørdag og søndag, og det må hedde den 12., 13., 14. oktober, eller sådan noget, den retning. Så det er næste weekend? Det er næste weekend, ja. Og det plejer at være super hyggeligt, og man kan spille alle mulige forskellige ting. Og hvis nu man for eksempel har nogle børn, hvor man tænker, at det ville være cool, hvis de bliver præsenteret for spil, så er der jo altså JuniorCon om lørdag. Hvor jeg tror, det koster 50 at komme ind, og så har man gratis felterne eller et eller andet. Og der er alle mulige forskellige spil, der bliver præsenteret, hvor nogen kan reglerne. Ikke? Så du kommer ned her og prøver at spille brætspil, prøv at male en figur, prøv at spille rollespil, prøv at alt muligt forskelligt. Og det, ja, vi skal da ud, komme ud og besøge os. Fedt. Så tror jeg ikke, vi har mere for i dag. Tak for i dag. Hej.